Vi vil gerne vise dig, at der er mange penge at tjene, når dine interne transportløsninger fungerer optimalt. Som en moderne virksomhed optimerer du produktionsapparatet, workflowet og de interne arbejdsgange. Vi er eksperter i at optimere din interne transport. Vi har mere end 40 års erfaring i branchen og råder over 120 højt kvalificerede medarbejdere, som kan sættes ind på at løse lige præcis den opgave, du stiller. Så vil han faktisk have en bedre arbejdssituation, end han har med den der med platformen, han står på. Hvordan er det med venderadiusen på de to? AST, som er arbejdsgangbredden i venderadius, betyder meget, at den er så kort som muligt. Så jeg vil sige her, en støjinstabler, den har en væsentlig kortere venderadius end den traditionelle stabler, hvor der står en mand bag på en ståplatform. Forskellen den er mellem de to maskiner. Den her støjinstabler. At analysere behovet for intern transport helt ned i mindste detalje er vores speciale. Og vi har markedets mest effektive organisation til rådighed, som kan udarbejde den løsning, der giver dig det bedste workflow og den bedste økonomi. Vi har 4 virkelig stærke producenter af trucks og lifte at trække på, når der skal vælges maskiner og udstyr. Atlet er specielt stærke inden for warehouse-maskiner. Mitsubishi er specialister i at fremstille gaffeltrucks, motor såvel som el-trucks. Terex kan som ingen anden producent fremstille teleskoplæssere, fra verdens mindste til verdens største. Olotte har specialiseret sig i lifte. Med den rigtige løsning får du en logisk og effektiv intern transport, som er let at gennemskue og derfor kan justeres, når der er brug for det. Men et system er ikke stærkere end den service, som er tilgængelig. Derfor har vi mere end 60 udemontører ansat til udelukkende at servicere de af vores kunder, som måtte være udsat for uheld. Vi har værksteder i Greve og i Engesvang, så det er muligt at nå frem og reparere i løbet af meget kort tid overalt i Danmark. Desuden er vi landets stærkeste medspillere, hvis man har besluttet sig for at udnytte de fordele, der er ved at købe brugt. Vi har altid været glade for at bruge renoveret truck fra Ulitruck, hvilket kom fra den første truck, som vi havde købt der, at maskinen var virkelig gået igennem fra A til Z, og var dels at se på nærmest som en ny, men samtidig var det også sådan, at funktionen af maskinen var også som at køre med en ny truck. Vi er glade for samarbejdet. Du er altid velkommen til at kontakte os. Vi giver gerne et forslag til, hvordan din interne transport kan blive mere effektiv, mere driftssikker og ikke mindst mere økonomisk. Også hvis du har brug for et forslag til finansiering, eller har brug for at leje en truck. Atlet Unitruck, goddag.